Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til denne video. Inden video lige starter, skal jeg nok sige, at det her det er en reklame eller et eller andet for Skin Baron. Skin Baron, det er simpelthen en side, jeg partner op med på min stream, og jeg er simpelthen også blevet ambassadør for dem og blevet ligesom streamer for dem. Så det betyder, at jeg har gået samarbejde med dem, og de hjælper min stream utrolig meget, så jeg også kan ligesom leve af det her, når jeg engang bliver fuldtid her til sommer. Så, på min sidste video, der var rigtig mange af jer, der spurgte, Jackstar, hvordan er det, du kunne være, at du sidder og siger, at din kniv er så meget værd, når du ikke kan trække penge ud af Steam? Hvis du gerne vil, sælge min skin, så sælger jeg min på Steam, og der kan jeg ikke trække penge ud. Hvordan kan du trække penge ud, hvis du skal sælge et skin? Få måder at gøre det på, kan man sige. Du kan sælge dem på Facebook for eksempel. Der kan du lave ind på CSGO Danmark eller CSGO Trade Danmark. Der kan du lave et opslag, hey, jeg sælger min kniv eller min våben eller whatever. Selvfølgelig Counter-Strike våben, digitale ting, ikke rigtigt. Men ja, så kan du sælge dem derinde. Der kan det være, at du finder en, der køber dem, og så sender han pengene til dig, og så sender du skinnet til ham, og så alt godt. Du skal købe skinnet derimod, så er det jo som regel dig, der skal sende pengene først. Og der er rigtig mange, der godt kan gå hen og blive scammet der, og de kan gå hen og blive snydt. Så det er jo lidt en risiko ved at handle ind på Facebook, men jeg har en løsning, og hvis jeg er fuldstændig udelukkende over Facebook, det kan jeg godt forstå. Hvis I nu gerne vil købe nogle Counter-Strike skins, og måske det er jeres forældre, der sådan skal lægge ud for det eller andet. I vil gerne være helt 100% sikre, så er det her the way to go. Fordi på Facebook, der er der ikke højst sandsynligt en mellemmand på. Det kan man tilkøbe, men det kræver også, at du stoler på den mellemmand. Skinbørn her, det er en slags mellemmand imellem køber og sælgeren. Hvor det er, at skinnet, det ligger hos Skinbørn. Når du betaler, så går pengene hen til ham, der har solgt skinnet. Og så ligger skinnet hos Skinbørn, som der så sender det til dig, når den betaling er overført. Så er det altså dit skin. Så, og jeg vil demonstrere på hjemmesiden i dag, hvordan man gør det. Nede under beskrivelsen, der ligger jeg et link til det link, I skal trykke på, hvis I signer op, fordi så støtter I mig, og det vil jeg sætte stor pris på, hvis I kan gå ind og klikke der. I skal bare klikke på linket, og så bare sign ind, og så er I oprettet. Og I skal bare sign ind via Steam. Det er pisse smart, og det er pisse hurtigt, og det er pisse nemt. Men ja, jeg vil lige showcase siden her engang, og så vise, hvordan man gør, fordi den er så pisse smart, og priserne derinde, de er altså hjernedød gode. Jeg købte selv 2 Dragon Lords derinde for omkring en måneds tid siden, og det var en fornuftig pris, jeg fik på dem der. Jeg mener, jeg købte en på Facebook til 9.800, og jeg har købt den herinde for forholdsvis 9.200, og en anden Dragon Lord for 9.600 eller sådan der. Så 200 kroner, 600 kroner billigere, end hvad jeg fandt den til på Facebook. Den er ret god, den side her. Jeg skal lige sige, siden den er lidt langsom, det ved jeg også godt selv, men hvis man er tålmodig, så får man altså nogle gode priser herinde. Man går herop i hjørnet, hvor der står sign in through Steam. Så logger man bare ind med sin Steam account. Sådan der. Så kommer man simpelthen ind. Og så man kan se, så har jeg en lille balance her om på, fordi at vi skal selvfølgelig showcase, hvordan man bruger siden. Så man kan se her, hvis man går herop i nogle settings, så er der nogle forskellige ting, blandt andet my profile, så er der nogle personlige data, dem har jeg selvfølgelig valgt at sløre her. Men man skal egentlig bare sætte sit trade URL link ind, som man får via Steam. Der er nogle guides til, hvordan man gør det. Der står get Steam trade URL, og så får man det derinde. Der er rimelig meget, det er rimelig nemt at sætte op. Man får også nogle instruktioner, når man egentlig skal sætte det op. Og man kan både sælge og købe herinde. Nu har jeg altså kun købt herinde. Der er en lille selling fee, men altså den er rigtig god køb på den side her. Hvis I kan se her under purchases, jeg har et par på køb her. I kan se, jeg har en Dragon Lore her, jeg har købt, og en Dragon Lore her. Det er det med god float value. Jeg har også købt nogle butterfly knive og nogle classic knife og sådan lidt af hvert. Så ja. Jeg brugte den side her, og jeg kan godt stå inden for den. Den er rigtig fed at bruge, også fordi den er europæisk. De ligger i Tyskland, hvilket vil sige, at nogle af de andre store sider, de ligger jo for eksempel, nogle af dem ligger på Malta, og andre ligger i USA og sådan noget der. Det her, det er en europæisk side, så den er nice. Den er fucking nice. Jeg har cirka 228 euro herinde, og hvis jeg lige skal demonstrere noget, jeg tænker, jeg gerne vil give en kniv væk. For ligesom at, kan man sige, at fejre mit partnership her. Så det eneste, I skal gøre for at vinde den her giveaway her, det er at være subscribe til kanalen. I skal trykke på linket ned i beskrivelsen, hvor I kan oprette jer ind på siden. Lige log ind en gang, og så er I good to go. Og så skal I selvfølgelig også skrive en kommentar med jeres trade link, og hvorfor lige præcis du skal vinde kniven. Så lige skriv done, når du har gjort alle de ting, ned i kommentarfeltet. Ja, mere skal den ligge til, og så finder jeg vinderne af en giveaway, når jeg lige har fundet et skin. Og jeg ligesom kan trade det. Der tager lige en uges tid, så næste uge, når den her video her, den er nu gammel, så kommer der en giveaway. Så trykker jeg den, og jeg pinner kommentaren, der vinder. Og så skriver jeg lige til, at man lige skal tjekke sin Steam-link. Vi skal finde noget her. Hvad tænker vi at knive? Jeg starter med, at jeg bruger den her CSGO Stash her, for der kan man sådan nogenlunde se, hvad priserne ligger på inde på Steam-markedet. Fordi det smarte ved den her side, det er, altså det er billigere end Steam-markedet. Lad os nu for eksempel lige prøve at finde en kniv her. Hvad for en ting, jeg gerne vil give væk? Jeg tror, en Bayonet kunne være meget fed, hvis I fik sådan en. Kunne det ikke det? Der er også sådan en Flipknife Doppler. Tiger 2. Flipknife Tiger 2. Skal ikke ligesom, de har det? Så den koster altså $228. Vi kan lige prøve at lave den her side om til euro. Den koster 206 euros inde på Steam-markedet. Hvis vi går her og søger på Flipknife Tiger 2. Der er lidt loading-tid på, det går. Det går. Men herude siden, der kan man også se nogle forskellige settings, man kan smide på, når man søger. Der er blandt andet noget, der hedder Trade Locked og Instant Buy. Trade Locked, det betyder, at du kan sgu ikke få kniv med det samme. I og med, at der er trade hold på Steam cirka en uge. Så nogle ting, der skulle lige vente måske 5-7 dage,
før du kan få din item. Det vil jeg også lige vise, hvordan man gør det. Okay, venner, som I kan se her, så er der... nu er jeg lige sorteret efter lowest price, og det vil sige, at jeg får dem billigst. Som I kan se her, så koster en flipknife inde på Steam-markedet 206 euro, og herinde koster de altså helt ned til 179. Så det betyder jo, at den her, den er en lille smule billigere. Man kan faktisk få dem endnu billigere sådan procentmæssigt. Det der, det er ikke særlig meget i forhold til procent, i forhold til Steam-markedet, i forhold til hvad man kan. Nu tænker jeg næsten faktisk, at jeg lige vil finde en anden kniv, der måske er lidt... Lad os prøve en flipknife dobler. Okay, som I kan faktisk se her, så flipknife dobler, den er faktisk næsten lige så dyr som en Tiger Tooth. Den er faktisk lidt billigere, men den på Steamarket, så koster den jo mere. Så den vil faktisk være bedre for mig at købe, i og med at den er ligesom, kan man sige, mere værd i forhold til hvad jeg giver for den. Vi skal da næsten lige finde en her, som vi kan få lov til at hive ud. Der er mange af dem her, der ikke er tradable. Jeg vil godt have en, der er tradable lige nu. Der er jo nogle forskellige faces her. Dem kan man nemlig også se her. Der er rigtig meget information. Man kan se float value og hele svineriet. Jeg vil gerne have en kniv, jeg kan trække ud lige nu. Fordi jeg vil også gerne demonstrere for jer, det virker. Så lad os da sige, at vi trækker den der flipknife ud. Den har også en wear value på 1,07. Så det vil sige, at den in-game har en float på 0,01. Så, men ja. Add to cart, ser vi bare. Pisse smart. Den ligger deroppe i hjørnet. Og så siger man check out. Og der er nogle forskellige betalingsmuligheder her. Du kan enten vælge at have nogle skinbound credits ind på siden. Den får man ved at lægge penge ind. Der er noget bank transfer, der er noget paysafe, der er noget G2A. Og så er der noget med redeem og pay by voucher. Jeg vil sige, at G2A-pay det er ret dyrt. Det har jeg selv brugt. Der er ret mange gebyr på. Det bedste, jeg vil sige at gøre, det er, at man går ind, hvor man har sin My Account. Så siger man deposit. Og så vil jeg vælge at sige, at man skal deposit med den, der hedder... den der. IBAN SIBA. Fordi at når du depositer med den, så er det kun 1-2 business dage. Jeg har prøvet at deposit, lad os sige, en mandag aften. Så venter jeg tirsdag, så har jeg det onsdag morgen. Så det går rimelig hurtigt der. Så hvis man lige depositer nogle ting eller nogle penge ind der, så er det rimelig good to go. Selvfølgelig, hvis der er noget, der er rigtig billigt derinde, og du gerne vil have det lige med det samme, så er man nødt til at bruge det der G2A der. Men ellers så kan du have nogle penge liggende derinde, for eksempel. Den her, vi har selvfølgelig nogle penge inde på selve accounten. Så ved du hvad, vi vælger da bare at tjekke ud med det. Men ja, i forhold til Steam-markedet, det er cirka, vi sparer cirka 40 euros ved at købe den herinde i stedet for. Så, og hvis du så skal sælge den igen, det kan man jo vælge at gøre herinde eller på Facebook, hvor end man så gør det hen. Og så kan man ligesom få en bedre pris for den. Click here to change. Sådan der. Buy now. Yes. Så spørger den, how do you want to get your items? Og så kan man vælge at sige, at man vil have den direkte med trade-off, og det er når den ligesom er tilgængelig med det samme. Der er nogle af dem, der er trade-hold på. Det står der for eksempel hernede under. Så står der 153 hours remaining. Og det betyder, at der er 153 timer, til du kan hive den ud. Så men den er rimelig instant, fordi den har ligget i deres inventory over 7 dage. Jeg kan for eksempel sige, ved du hvad, jeg vil gerne have en skinbarren inventory. Fordi så ligger den der og hygger, indtil jeg får brug for den. Så jeg går ind med skinbarren inventory her. Ved du hvad, der ligger den. Og der vil den også ligge, hvis du nu køber en, der er 100 timer tilbage. Når de 100 timer så er gået, så vil den ligge her. Så trykker du på den. Og så siger du egentlig bare, send selected items til min Steam account. Og så giver den lige en advarsel. Du ved godt, du ikke kan trade det i 7 dage. Ved du hvad, det er fandme i orden. Yes, jeg vil gerne have det. Så åbner man bare Steam en gang. Så vi lige venter lidt. Det tager cirka et halvt minut til et minuts tid. Alright guys, vi har ventet cirka 2-3 minutters tid. Og der har vi den simpelthen. Den ligger jo så fint der. Bum bum. Vi ser bare acceptere byttehandel. Og bum. Der har vi den simpelthen. Ved hvad, vi skal lige ind i CSGO og se den. Skal vi ikke det? Vi er ind i CSGO her engang. Så klubber det lige rank i lortet. Og der har vi den simpelthen. En lækker flipknife. Lad os lige se den engang. Newest. Den skal vi altså lige ind og spectate en gang. Alright. Der har vi den simpelthen. Det var sgu ikke svært. Det tog mig lige omkring 5-10 minutter. Og så havde jeg den kniv, jeg gerne vil have i min inventory. Og den er simpelthen 40-50 euro billigere, end hvad den koster på Steam-markedet. Så det er jo super. Men ved du hvad, guys? Jeg har så mange flotte knive i min inventory. Jeg må sgu ærligt indrømme, jeg får ikke brugt den her. Så ved du hvad? Den laver vi en giveaway med. Og jeg sagde i tidligere video, hvordan man gjorde. Det, I skal gøre for at vinde den her kniv her, det er, I som sagt... I skal være subbet til kanalen, you know. You need to do that. Og så skal I også nede i beskrivelsen, det øverste link, der er et link, der hedder noget med Skinbarren, det står også her. Det link, det skal I trykke på, og så skal I bare logge ind med Steam på siden, og så egentlig oprette den, og så kan I så vælge, om I vil bruge den, eller hvad I vil. Men I skal bare lige logge ind, og så lige oprette jer en gang. Og når I så har gjort det, jamen så skriver I en kommentar, hvor I lige skriver done, og så smider I et trade link. Og så vil jeg omkring en uges tid, fordi så kan jeg trade den her, der vil jeg simpelthen rulle en af jer på stream, og så vil jeg så pinde kommentaren, så du er sikker på, at du får den. Jeg vil også bare sende kniven til dig, og så vil den ligge din trade-offer på et tidspunkt, når jeg har fundet vinderen. Så i hvert fald, der var ikke mere til det. Jeg håber, I kunne bruge den video til noget. Og igen, Skinbarren, det er en mega fed side, og jeg er mega glad for at partner op med dem. Og de er en ny sponsor til stream, så det var også en lille slags announcement video. Skriv gerne ned i kommentarfeltet, hvad I tænker om den side her, fordi jeg vil også rigtig gerne besvare spørgsmål i forhold til, hvordan der sælger den, og hvordan man trækker penge derud fra sådan der. Så guys, bare kom med nogle spørgsmål ned, og hvis I har det også, så skal jeg nok svare på dem. Ellers så ses vi bare i min næste video, og tusind tak, fordi du så med. Peace out. Hey.